Og det afsnit skal handle om, at vi måske kommer til at nakke en vagt, hvis der joiner en eller ikke. Som I kan se, vi har gear her. Vi har gear det hele. Hvad, Jonas, skal du ikke have dit gear på? Okay, men kom, vi render lige ned vores selv. Låner han for dig af, Rasmus? Ja. Nej, bare rend ned i min celle. Jeg kan lige komme ind og hente det til dig. Må jeg få det her, Jonas? Jonas? Jonas, ind. Kom ind. Okay, jeg henter lige gear til dig. Som I kan se, kan det være, at vi kommer til at nakke en med gear. Og det vil vi prøve, men det er ikke sikkert. Kommer du, Jonas? Nej, vi er ikke klar endnu, Rasmus. Vi kommer nu. Raceren kommer. Kom så. Han skyder efter mig. Han rammer. Kom så. Bare roligt, vi nakker ham. Så det her afsnit kommer til, at vi måske nakker en med gear. Jeg ved, at raceren laver. Ej, nu stopper I. Raceren er ude! Jeg kan ikke hjælpe, Rasmus. Ja, det er da også mig. What the fuck, hvordan kan jeg dø? Jeg kan ikke engang komme ind på banen igen. Sådan der. Nå, men... Der er lidt lag på serveren. Vi ved ikke lige helt, hvad der sker. Nå, Raven logget ud. Hey, Rasmus, ham der tog vores gear. Hvorfor logger du ud, Jonas? Men, hvorfor logger du ud, Rasmus? Nå, men det var alt for den her video. Bye bye.